Hej og velkommen til denne her video. I dag skal vi ud og besøge Nadja. Hun har inviteret os på kage. Så det bliver super hyggeligt, og jeg lige smager mig lidt solcreme. Hvis jeg skinner lidt, så er det altså derfor. Og jeg synes også lige, jeg skal sige hej til Amalie og Sofia. Nå, Amalie og Sofia, kan jeg lige sige hej? Hej. Glæder jeg til at skulle til Nadja? Ja. Må jeg prøve at se, hvad der er? Åh, det er flot. Jeg skal fortælle dig noget. Ja. I går så var det, fik en TikTok-profil af far. En TikTok-profil? Ej. Hvad er det? Du kender simpelthen til alt muligt, Malle. Og så vil jeg lave min lille pålæg. Se. Her se. Så går min lille pålæg. Se. Se. Prøv at se her nu. Se til sidst. Så. Her se. Nå, er det på Snapchat? Nej, det var TikTok. TikTok, hvad er det TikTok? Er det, må du lige forklare? TikTok, det er det, vi ser. Skru lige ned for musikken, Malle. Så må jeg lige forklare, hvad TikTok er. Altså, I to hunde. Nu skal vi lige høre, hvad Malle og Fia siger. Ej? Nu skal I lige lade være at spide hinanden. Men det er fordi, det er sådan noget, hvor altså, man kan se, hvad andre laver. Og så skriver man også en anden video. Okay. Det er lidt som Snapchat. Ja. Ja? Jeg har godt hørt om det der TikTok. Men jeg har ikke selv nogen profil der. Prøv at se hundene, Malle. De leger. Sådan gør de bare flere gange om dagen. De elsker hinanden. Og nogle gange får de taget lidt for hårdt fat. Og så piver de lige en gang. Se nu. Se hovedet lige meget. Spiller I slet ikke Candy Crush mere? Jo. Ja, men vi gør ikke det nu. Nej? Ja, I skal altså ikke ned til Nadja i dag. Nej, au, du skal da ikke bide mig. Au, au, au. Ej, de to unge der. Og ved I hvad, det kan allerede være næste weekend, vi har nøglen til vores nye hus. Mm. Hvad er det sidste weekend, I er i det her hus? Er I klar over det? Ja. Glæder jeg ikke helt vildt, så vi flytter ind, og I skal se jeres nye værelse. Men hun sagde, oh my god. Men det er bare, der er så lidt tid tilbage her, så vi skal også huske at nyde det, ikke? Selvom vi er lidt utålmodige også. Ja, en hund. Hej. Det var ikke det. Er det på det der TikTok? Ja, det var ikke lige det. Det var en hund, der kunne gå på en bold. Er det ikke en kat? Nej, der er en hund. Se der. Ej, hvor sjovt. En hund. Ej, hvor sjovt. Kæsestop i to. Altså. Ej, altså, I to. I som to små børn. Hva? I er som to små børn, I to. I er som to, to små børn. Jeg skal til jer. Jeg skal til jer. Kiss it. Sit. Skal vi se, om de hører efter. Kiss it. Det sker ikke så meget. Jo, nu siger det du. Kan du give på det? Kan du sit og give på det? Giv på det. Sit. Sit. Kan I sit? Giv på det. Giv på det. Ej, det gider jeg altså ikke lige nu. Hvad siger du? Crazy. Er crazy? Ja. Ej, Melle. Okay, måske lidt crazy engang med mig. Au. Og jeg er som sagt lige ved ude at afprøve vejret, og det er jo bare super, super skønt vejr. Tænk, vi har sådan vejr i påsken. Jeg tror, vi skal sidde i Nadjas have i dag. Det håber jeg faktisk, så det er også derfor, jeg har taget solcreme på. Milla, hvad vil du nu? Kommer Milla igen. Har du taget solcreme på? Ja, det har jeg. Hvad vil du nu? Hvad er din skærhed? Nå, giver du på det? Ej, nu giver du på det. Åh, er du sød, skat. Hej, og hvem ligger her? Er det lille Mason? Er det mormors guldklump? Hej, skat. Nå, ligger han bare hernede af det? I skyggen. Hej, Michelle. Ligger han bare dernede af det? Ej, ligger du ned af det der i skyggen? Ej, hvor er du blevet stor. Ej, skat. Tror du, han kan kende mig, Michelle? Ja.
No. Mormors go club. Ej, hvor ser den lækkert ud, Nadja. Du har den med æg? Ja. Påskeæg. Er det så i orden, jeg tager et stykke her, og så får du et æg? Ja. For lidt her, der skal jeg mere. Ej, hvor ser det godt ud. Nadja, hiv lige lidt babser ind. Der er mange børn på min kanal, ikke? Nippes ud. Ej, du sidder derovre for din papfar. Jeg lukker ind. Prøv at se hunden, nu vil den være med. Ej, det er sådan nogle lækre kager. Jeg skal, nu vil han komme. Nu vil han komme. Nå, Mason. Ja, hvad far? Har du gældt, hvad skal jeg? Er det som om det er 20 grader herude, Nadja? Nej. Okay. Jo, jeg vil gerne have det der stykke gulerodskage. Det der? Ja. Er det okay, du får det her? Ja, det stykke med gulerod. Det er bare også det, jeg mener. Okay, skat. Så kan du tage en ske, hvis du har lyst. Jeg kan godt lide gulerod. Så kan du bare sige til din piger, så kan du bare sige til pigerne, at de kan komme ud og få kage, hvis de vil have kage. Ved du godt, det er en anden sko? Er hun timler? Hvad er det, du siger? Holly spiller i spil? Holly, det er altså en anden sko. Nej, nu ligger påskekasset her i skyggen. Ja. Er det for varmt ude, det gode vejr? Jamen, vi kan ikke se. Nej, I kan ikke se spiller derude. Men hvad er det for et spil, I spiller? Jeg synes, Holly kaldte dig mor, Amalie. Vi spiller Adopt Me. Og hvad går du ud på, Holly? Der kan være baby og mor. Er du babyen, Holly? Kig lige på mormor. Ja, det er hun. Og hvad er Sofia, hun må have spillet? Nej, jeg er ikke med. Nå. Ej, noget godt kage, at jeg har købt, hva? Jeg vil næste lidt. Kunne også være, at jeg skulle gå ud og få noget. Skal du ud og have mere, Sofia? Jeg skal bare lige have dit hus. Mere her. Så er mor, jeg er baby. Så er mor, jeg er baby. Ej, det er jeg. Er du baby, Holly, i spillet? Ja. Ej, hvor sjovt. Jeg vil se, hvad jeg har købt. Kan man godt købe det spil? Hvad hedder det spil, der er, Holly spiller? Roblox. Er det Roblox? Ja. Og så er Malle din mor? Det synes jeg er meget sødt. Der kan man trykke sådan her, og så kan man flyve. Ej, hvor er det sejt. Og så er du en lille baby, Holly. Nå, nu vil jeg gå ud til de andre. Må der er en i mit hus, der spader i min pool. Nå. Jeg skal høre noget musik. Laver du helikopteren, mand? Det er forkert. Hvad hedder det så, når man svinger rundt med ham? Det er ikke helikopteren. Nå, hvad hedder det så? Vi flyver. Okay, flyver. Og du flyver, skat, med morfar. Og de der lovbasser der. Ej, Nadja. Ej, Nadja, hvad kommer du nu med? Nadja, for nu de babser inde på bordet. Okay. Nej, tak, Nadja. Jeg har også taget det, jeg har også. Han spiller også. Ja, det gør det. Han siger det samme. Er det hyggeligt at få besøg af mamma og morfar? Hvad? Er det hyggeligt? Nej, det er dig, der har lært ham at spytte. Ja, det siger Michelle. Ja, det er dig, der har sat. Eller der er Holly, hva'? Ja, det er rigtigt. Det er meget sødt, Michelle, også, at han har fået de der lårbasser. Ja. Det kan sgu ikke, han får sol i øjnene. Ja. Også hvad, vi skal passe på hans ben. Ja. Ja. Nå. Ej, Nadja, hvor lækkert. Men vi kan jo ikke tåle alt det, vel, Thomas? Jeg må godt lidt. Hvad så? Jeg må gerne. Ja, du må gerne. Meget far, det har de fået nogle søde piger, ikke? Nogle søde fans, der har sendt dig. Hvad? Du har fået sæt af en sød fan, ikke? Ja. Ja, det er rigtigt. Altså, vi har sådan nogle søde fans. Nogle rigtig søde nogen, ikke? Jeg tror faktisk, det sæt tøj var Lara, der sendte det. Mm. En sød pige, der hedder Lara. Ja. Ja, men de har fået så mange gaver, Michelle. Ja. Så mange fine fanpakker.